En ny opdateret Mopa har set dagens lys. Båden håndteres let af en mand og monteres standard med en 50 hestes Honda motor. Båden er dansk produceret og altid klar til dit næste eventyr. Mere end 25% større indvendigt. God ståhøjde under kalechen, som let omdannes til sprayhood. Smart havnekalesje med lynlås og med stærke sejlegenskaber. Med gode muligheder for opbevaring. Skabt til at sejle på stranden og tage dig derhen, hvor du ønsker. Den nye Mopa Arctic Expedition Mark II. Friheden er din.